Har du før tænkt, at du gerne vil vide, hvorfor Dipset han går med maske? Gad du godt vide, hvad der var hans yndlingssang? Gad du godt vide, hvem der inspirerede ham på vej op i rap-gamet? Sådan nogle ting her. Så gå ind og se interviewet med mig og Dipset. Fuldstændig fantastisk snak med en rigtig venlig gut. Virkelig, virkelig et fedt interview. Link kommer til at ligge hernede under. Det er et par uger siden efterhånden. Og jeg føler sgu, folk sover lidt på det interview der. Gå ind og se det og få en masse at vide om Dipset. Jo, hvad sker der derude? Det er Pamie her. Det er valentinsdag, og Dipset har droppet den sang, som måske er hans bedste sang. Jeg hørte den sang her for længe siden i en tidlig udgave. Den hedder nu officielt Ghetto Love, og den er ude. Jeg har hørt, at der skulle være en ændring i forhold til originalen, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre det. Den er i hvert fald produceret af Marvin S, selvfølgelig har jeg lyst til at sige. Og Malte er det Nørregård, han hedder, og Shadi. Jeg glæder mig til at høre den i fuld version nu. Den endelige udgave, Ghetto Love. Jeg vil sige, at jeg har så kunne se på den der Instagram-snippet der, at omkvædet er bevaret. Og jeg har svært ved at forestille mig, at du kan sidde og se den her video her, høre omkvædet her, og så hade det. Det er så meget sådan med sjælen, det bliver sunget, synes jeg. Og toplinen er så dejlig. Jeg vil opfordre til, at du hører den i hvert fald 3-4-5 gange, inden du dømmer den. Fordi det her, det er sovs. Jeg synes helt ærligt, det her, det er sovs. Som sagt, jeg har ikke hørt den endelige udgave, og det glæder mig rigtig meget til. Men den skal allerede på playlisten nu, kan jeg lige så godt sige. Og jeg håber, den kommer på din playlist. Og jeg glæder mig til at følge den her sang her. Jeg håber, den kommer til at blow up. Jeg har snakket nok nu, lad os høre Ghetto Love. Spurgte dig, hvad vil du gøre, hvis jeg gik hen og fald. Hvis jeg fik 12 år, vil du være der, når det galt. Samme duften af Dior på din hals. Plejer altid at spørge, hvornår jeg stopper med min salg. Stop lige dig selv, baby. Og svar mig helt ærligt, når jeg spørger dig. Hvis jeg gav dig alle ting, vil du kunne tage min smerte væk. Gav dig al min kærlighed, men du brændte det helt væk. Men jeg kan ikke længere kende mig selv. Kend mig selv, kend mig selv, baby. Hvis jeg gav dig alle ting, vil du kunne tage min smerte væk. Gav dig al min kærlighed, men du brændte det helt væk. Men jeg kan ikke længere kende mig selv. Kend mig selv, kend mig selv, baby. Tænker på en. Så nu nåede faktisk også at få hørt det helt minut, fordi jeg egentlig bare sådan glemte, at der var noget, og der skulle kommenteres på, fordi jeg bare nyder det. Jeg synes helt ærligt bare, at omkvædet, der bliver leveret på den måde, det gør, er helt magisk. Det er så catchy, det er helt sindssygt. Og det er sådan den her sådan kærlighedshistorie her, eller sådan altså kærlighed imellem en, altså i historien her, en dog og måske den rigtige ride or die chick, fordi er hun der for ham, hvis det hele det brænder på, når det virkelig gælder, eller stikker hun af? Altså, hvad skal der ske? Hun spørger os indtil, hvornår stopper du med dit salg og dit lort og sådan noget. Lad os nyde det her. Tænker på hende, når jeg flyver. Hun har tillidsproblemer. Tror altid, jeg lyver. Hendes standard, den er høj. Kun 11 på hendes tøj. Når folk siger, stik i øjen. Tror ikke på deres løgn. Plejer at skændes med mig. Når jeg går derind i stuen. Her er jeg ude hver dag. Se mig en gang om ugen. Stop lige dig selv, baby. Og svar mig helt ærligt, når jeg spørger dig. Hvis jeg gør dig alt. Så var det lige den der kvindelige vokal der på. Lad os lige se, lad os lige se. Hvis jeg gør dig alting, vil du kunne tage min smerte væk. Gør dig al min kærlighed, men du brændte det helt væk. Men jeg kan ikke længere kende mig selv. Kend mig selv, kend mig selv, baby. Hvis jeg gør dig alting, vil du kunne tage min smerte væk. Gør dig al min kærlighed, men du brændte det helt væk. Men jeg kan ikke længere kende mig selv. Kend mig selv, kend mig selv, baby. For jeg finder altid tilbage til dig. En døgn over mig, kun gode drømme hos dig. Når det står på, ved du, jeg er her. Du ved, jeg kender alt til dine smerter. Hvis jeg gav dig alting, vil du kunne tage min smerte væk. Gav dig al min. Okay, faktisk mega fedt, at kvinden, som der så bliver sunget til i sangen her, kommer ind og svarer og siger, prøv at høre her, uanset hvad, skal jeg fucking nok være der for dig. Så det er en ægte ride or die chick, og det er jo lige præcis det, som vores dog i historien her drømmer om. Fedt touch. Shit, man, lad os lige høre den færdig. Gør dig alting, vil du kunne tage min smerte væk.
du brændte helt væk. Men jeg kan ikke længere kende mig selv. Kend mig selv, kend mig selv, baby. Altså en fuldstændig magisk sang, især på grund af omkvædet, især på grund af hvor catchy og hvor blød den er, men også hård på samme tid. Altså, tilføj den til jeres playliste, gå ind og hør den, nyd den. Altså jeg viber med den her sang her. Og hvis du ikke har set interviewet, så husk nu, der er link lige under her til interviewet med mig og Dipset. En rigtig, rigtig, rigtig god snak. Jeg elsker at lave de her interviews her for jeres skyld. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, som også nyder at se det. Gå ind og support ved at smide et like eller en kommentar derinde. Og så ses vi snart igen til mere fedt content selvfølgelig. Peace.